YouTube-kanal. Mit navn er Mads. Det er Peter. Vi har startet kanalen Mulligan Tour, og lige nu er vi lidt nord for Hamburg og er på vej til Green Eagle, syd for Hamburg. Vi skal ned og spille en tur dernede, og det er en bane, som tidligere har været vært for Europaturen, og skal være det igen i år. Vi kommer til at snakke meget mere om den bane. Lige nu vil vi bare gerne lige fortælle lidt om, hvad Mulligan Tour går ud på. I bund og rundt, så handler det egentlig bare om de gode golfoplevelser og de store golfbaner, som verdens bedste spillere kæmper på hver uge, og mange millioner. Men de skjulte golfperler. De skjulte golfperler. Dem, som måske ikke får al den opmærksomhed, de fortjener. Dem vil vi gerne ud at finde. Så det er lidt formålet med kanalen. Lige nu skal vi ned og spille Green Eagles. Den kommer I til at høre meget mere om. Og så ses vi dernede. Endelig ankommet. Green Eagles. Det er... Jeg ser frem til dagen. Ja, og regnvejr, det kan ikke slå humøret stykker. Regnvejr slår os ikke ud, selvom det ikke var sådan, vi havde ønsket at tage vores jomfrurejse. Ja, vores jomfrurejse, til at sige mødt om. Men vi er klar. Vi har hørt meget godt. Og I skal nok komme til at se meget mere derudefra. Ret cool detalje med hole in one skilte i stierne frem for i klubhuset. Virkelig lækre træningsfaciliteter. To fede indspil screens. Dejligt stor pottegreen. Dejligt stor pottegreen. Meget tydeligt, at Titleist og Porsche er nogen, der lægger lidt penge her. Porsche på alle flagene. Titleist på alle range-skiltene. Også lige film. Man snakker så meget om, at når unge mennesker får børn, så melder de sig ud af golfklubber. Men her har man simpelthen lavet en legeplads til ungerne, mens at mor og far slår bolde. Opvarmningen overstået. Første tee lige om lidt. Det står nede i stænger. Står nede i stænger. Om man er optimistisk eller pessimistisk. Det er ikke det her vejr her, vi sådan havde håbet på, vores første video skulle skydes i. Men det er sådan, det er. Det er Nordeuropa, så ikke ligefrem fordi det sådan er optimalt. Hvis en er sjovt. Hvis man kigger ned i Masses bag, så kan man se, at han har taget revisorudstyret frem. For han er stadigvæk en driver der. Så han spiller med lille driveren. Det er ikke en bane, hvor man behøver en driver. 7300 meter lang, eller hvad der er den er. Så kom vi i gang. Hold lidt overstået. Solid birdie til undertegnet, og Peter har en god ender i. Altså, hvis vi lige skal snakke om noget andet end score, så prøv lige at se sådan noget her. Altså, det er jo, hvis du misser grin, så er det jo dejligt saftigt. Altså, kan vi hurtigt konkludere, at den er tyk, og man skal tro på den, når man slår den. Udmærket slag lidt venstre om. Så er vi nået til hul 3. Jeg startede ud birdie par, og Peter par.
Det tror jeg, at vi begge to accepterer. Den er ikke nem, for at sige det mindre. Lidt hurtig information omkring banen. Gneels, den ligger 30 km syd for Hamburg. Cirkus. Greenfee er på Porsche Nord-banen, som er der, hvor de også spiller Europaturen. Porsche European Open. Den koster 85 euro i hverdagen, men så får du til gengæld også et anlæg, som selv på regnværsdage kan imponere. Vi er så uheldige, at de i mandags har prikket greens og fået lagt et ton sand ud på dem, men den har taget godt imod det, så... Den løber bedre end på de gennemsnitlige dansk bane, selvom den er prikket. Det må man sige. Så selvom det regner, så får vi nok ikke filmet så meget, som vi gerne vil, men vi holder humøret højt og gør det bedste, vi kan. Når han har driveren med. Lækkert på træhul. 177 meter fra de bagerste klodser. Meget fedt med træerne i bagrunden og bongerne. Ret lille green ser det ud til. Den er i hvert fald ikke særlig dyb, men lille bred. En overskrift indtil nu er vel, at når man misser green, så er det altså svært. Man sætter hurtigt slag til. Og hvis du ikke ligger på den rigtige side af pinden, så sætter du måske også to til. Peter, han er imponeret over hans slag, fordi han for en gang skyld ramte greenen og har muligheden for en birdie. Hvis vi lige skal fortsætte nogle facts omkring banen hurtigt. Den er lang. Fra de bagerste tigeklodser, så der måler den 7.163 meter. Og det gør det til en af de længste baner på backtee i Europa. Sikkert også i verden, det ved jeg ikke. Fra gul tee måler den 6.600 meter. Det er længere end de fleste baner i Danmark på back tee. Blå tee måler 6.000 meter. Og rød tee måler så 5.600. Så det er et voksen anlæg, vi har med at gøre. Men det er en udfordring, og vi tager imod den, og det er sgu meget sjovt. Og bare lige et eksempel på, når man misser green. Så er det jo helt ned i den dybe fine. Og se, når man står her et par meter fra ham. Når man står her lidt fra ham, så kan man jo... Det er svært at se bolden. Så når vi til 6. hul. I kan lige prøve at se en oversigt over hul. 434 meter på back tee. Vand hele vejen ned langs venstre og en bunker på tværs af fairway. Det her det er nok det, man vil forvente, når man spiller en bane, som Peter han tager lige et moderniseret drop fra knæhøjde. men det er nok det, man må forvente, når man spiller en bane med så meget vand, og hvor man skal så langt ud for tee, at der kommer lidt i summen imellem. Men med 8 tildelte slag i handicap 2, så er der lidt at give af i hovedet. Jeg vil lige give en bonus info, at jeg har slået okay drive lidt i venstre. Og rammer, hvad skal vi sige, der er her? 6 meter fra fairway, ja, fra 4-hul. Sådan noget i den stil. Nu er jeg 2,45 til fad.
syvende hul. Peter og jeg er begge to på i regulations. Har to gode forsøg for birdie. Vi spiller sgu egentlig okay, selvom jeg er i par. Det er jeg ret glad for. Peter er plus 5, men det snakker vi ikke højt om. Der er mange huller endnu. Mange lange huller endnu. Så der er lidt golf at spille endnu. Men fedt anlæg. God stand. Hul 8. Solidt på træhul. Hvis I kan se 176 meter. Vand hele vejen. Er du fortrøstningsfuld med det her? Nej, det kræver da et godt slag jo. Men ellers må vi jo droppe bagefter. Jeg har ikke andet lyst. Der er nok slag at give herude. Så vi ses på den anden side. To bogies senere. Efter hul 8. Holdt den tørt dog. Nu er både Peter og jeg ret nye i det her, og det er vores første video. Så derfor så kunne vi egentlig godt tænke os at vide i kommentarfeltet, hvad I synes om det. Om I synes, der er noget, vi kan gøre bedre, om I vil se flere slag, vil I se færre slag. Alle kommentarer, som I tænker, vi kan gøre bedre, så vi kan lave de bedste videoer til jer. Det vil vi sætte stor pris på. Så skriv dernede. Og så lige husk også lige at følge os. Det kunne være fedt. Det her, det er det, vi nåede til nu. 9. hul. 592 meter. Bum. Så er den færdig splittet. Nå, lad os lige se, om han ikke kan slå et lidt halvskidt slag. Han er jo lidt foran ham her. Så er de første 9 huller overstået. Hvad siger vi status af indtil videre? Jeg er jo 7 år på Irons. Peter er 7 år på Irons. Vi ser bort fra scorerne og bare kigger på banen. banen er jo lækker. Svær, når man ikke rammer fairways. Ja. Som sagt, banen er svær, når man ikke lige rammer fairways. Men fair og sjov. Den er i god stand. Der greens, der ruller fint, selvom de som sagt er blevet prikket og topdresset, men det er ikke rigtigt at mærke på dem. Så nu går vi i krig med Bounty og ser, om vi ikke bare kan holde det nogenlunde fornuftigt den. Okay, hvad vi ikke lige fik vist op på tee-stedet, det var, at 10. hul, som vi er i gang med nu, er 450 meter, par 4 hul i modvind. I kan se på baneguiden her, hvordan det ser ud. Det er ikke verdens nemmeste golfhul. Og det skal lige siges, at banerekorden hernede er 8 under par på Porsche Nord. Og ham, som gjorde det, var 8 under på foreni og par på bagni. Det siger lidt om fordeling af sværhedsgraden på banen. Så har vi lige passeret dametee. Peter, er vi enige om, at man meget hurtigt kan lave en solid dameøl, hvis man ikke rammer den ordentligt? Ja. 145 meter fra back tee til rød. Peters anden slag på 10. 240 meter igen i modvind. Jeg skal stadig lige huske det på 4 hul. To pots for par. Er det ikke en, vi tager? Altså, vi skal selvfølgelig nok potte dem i, men men de er godkendt, det er det, vi prøver at sige. Som vi vidste også tidligere har nævnt, så er Green Eagles også vært for Porsche European Open, som er en turnering, der har eksisteret siden 78, mener jeg, det er. Men først kom her til banen for 3 år siden. Halvstor turnering,
Patrick Reed har besøgt turneringen et par gange, ved jeg, og andre store navne. Men det er også en af grundene til, at Peter og jeg valgte at tage herned, det er det her med, at det er meget sjovt at prøve at spille de her baner, som de render og spiller og kæmper om så mange penge med. Så det er i hvert fald noget af det, der også gør den anbefalesværdig. Det er det her med, at du spiller en bane, som verdens bedste golfspiller også render og konkurrerer på. Og så er det jo meget sjovt at se, hvor ens niveau ligger, og hvor gode de rent faktisk er. Jeg er tre år par efter 10 huller, og har godt nok lige slået en bold i vanden her på hul 11, som er på 5 hul på 545 meter. Så nu skal jeg lige kæmpe for at holde den bare nogenlunde. Go. Hul 13, El Niño, opkaldt efter Sergio García, går ud fra. Jeg ved ikke, om det er ham, der har bestemt. Det skal være 444 meter på 4 hul med vand ned langs venstre, men endnu en udfordring. Hvor langt har vi, Peter? 242 til fladet, men det er også kun på 3 hul. På 3 hul, 242 meter. Det er dejligt, at det spilles lidt i medvind. Det gør det bare lidt nemmere. Altså, så alt over en par, det er uacceptabelt. Det begynder at blive lidt et maraton herude. Det er ikke nogen hemmelighed. Men vi holder humøret højt, og det er godt nok begyndt at regne lidt igen. Men er det ikke meget sjovt? Ja. Peter har lige lavet en trivel bogey. Drejer på tre hul? Ja. Det er en optimistisk mand, der fører med fire her, der har taget lille driveren. Bare lige for at vise, at han slår længere end mig. Men lad os nu se. Se reaktionen. Er det godt eller dårligt? Den ligger om med en busk. Sådan. Det er ikke et dårligt spil, det der. Godt slag. Nummer 15. Hva? 578 meter. Det virker lidt som en umulig opgave, det her. Så jeg tager en 7 og går videre. Himlen har godt nok åbnet sig lidt, så jeg har egentlig pakket kameraet godt væk på grund af regn. Men jeg synes alligevel lige, at I skulle se hul 15, eller hul 16. 645 meter på 5 hul. Det er begge hænder, alle gange. Så nåede vi igennem 18 huller, Green Eagles. Peter han gemmer sig et eller andet sted deromme. Vi blev desværre overhældt lidt af regn på de sidste 4 huller, så der har vi ikke rigtig store fra. Desværre, men Peter ender i plus 12, og jeg ender i plus 10, det synes jeg godt, vi kan være bekendt. Det er rart at være ved så fedt et anlæg, hvor der bliver spillet Europatur, men samtidig også, hvor man ikke tager tingene sådan helt vildt højtidligt, og der er plads til lege. Som I kunne se, så var der en legeplads, så der er plads til børn her. Hvis I kigger her, Så kan I se, at der er blevet lavet en strandlounge. Og her har vi Admin Green på sydbanen.
vi spoler lige tiden 6 timer frem og 500 km længere østpå. Vi er ankommet til Modrilar i Polen, lidt syd for Stettin, og Peter, han ligger og gemmer sig under dynen. Han er en træt og færdig mand. Vi vil bare lige takke af for i dag og lige opsummere på dagen og på Green Eagles. Har du nogle kommentarer, Peter? Min dag er færdig. Peter er færdig. Er det godt eller skidt? Det er bedre i morgen. Det er bedre i morgen, siger han. Det er klart, han tabte i dag, men lad det være ved det. Men kæmpe gave til Green Eagles. Det har været en fed oplevelse. Det har været en fed bane. God stand. Den er lang, men det skal ikke, afskræmme nogen for at tage derned. Så nu er vi i gang med at redigere lidt video, og det er som sagt vores første video, det her, så der er sikkert en masse ting, der kan gøres bedre. Hvis I har nogle forslag til ting, der kan gøres bedre, ting, der skal fjernes, tilføjes, så skriv dem lige ned i kommentarfeltet, og ellers så husk at subscribe, og følg os på Instagram, der står et link nede under. Så nu vil vi lægge os til at sove, og ellers så står den på Modrilar og Bino de næste 2 dage i Polen. Det kommer vi til at snakke meget mere om, og det kommer der nogle videoer om.